Hej, hej. Jeg vil lige vise jer det sted, jeg har taget den her til morgen. Jeg har taget ned på den sydlige mole her i Skagen. Og det er et af de steder, som jeg godt kan lide at komme og fiske. Der kommer rimelig mange lystfiskere her også. Så skal man lige ned og have frisk luft og renset hovedet. Og måske tænke lidt over sit næste maleri eller et eller andet i den stil. Så er det her jo altså lige stedet at tage ned. Og her til morgen er det helt fantastisk. Vi fik en masse regn i nat. Og vi har jo haft nogle fantastiske dage heroppe med virkelig lækker sommervejr. Og så trak det lidt sammen i går, og vi fik en tordenskylle heroppe. Og i nat har det virkelig, der er virkelig kommet ned. Vi lå i telt. Mig og min familie. Så det blev prøvet af. Men vi blev da ikke våde. Men det hele sejlede der godt nok, da jeg trådte ud af teltet der til morgen. Men så fik jeg lige lyst til at køre ned og lige prøve at se, om ikke jeg kunne redde sådan en lille fisk. Nogle gange så kører jeg ned, og så er det bare lige en time. Men det andre gange, så er man hernede, så går tiden bare. Det er lidt ligesom, og fisk er lidt ligesom at male på nogen måde. Altså tiden, den forsvinder bare. Jeg kan stå og male på et maleri, og så er der gået 5 timer. Og jeg har ikke registreret det. Og det er fedt jo, fordi det viser jo, at man er væk i det, man laver. Ikke også? På andre tidspunkter kan 5 timer være uhyggeligt lang tid. Jo. Men prøv nu lige at se her. Jeg synes, jeg lige, vi skal tage en view rundt her. Ikke også? Derude i horisonten. Der ligger den berømte kongevilla jo. Og der er faktisk også godt at fiske derovre. Så det gør jeg også nogle gange. Og der er ikke mange hernede her til morgen. Det er der ikke. Der sidder et par stykker derhen. Så kan vi lige tage en view ud over her. Den her sø, som det er, når man ser på det her vand. Og der er heller ikke mange derude i dag. Der holder nogle biler, så der må være nogen derude at fiske. Men det er ikke, jeg kan ikke lige se, hvor de gemmer sig hen. Men så ligger der jo en frygtelig masse store skib herude, som ligger og venter på at finde ud af, hvor de skal hen af. Og der er en masse bundgarnsnet derude. Dem er vi lystfiskere ikke så glade for. Men det er så en helt anden historie. Så det var sådan set lige det, jeg havde lyst til at vise her til morgen. Og så vil jeg gå ned og se, om ikke jeg kan fange nogle fisker. Så det var sådan set alt. Jeg kunne sige, at de er faktisk ved at udvide havnen heroppe i Skagen. Så den nordlige mole heroppe bliver kæmpe, kæmpe stor. Det bliver lidt ligesom nede i Frederikshavn. Og det bliver lidt spændende, fordi der er ikke så mange muligheder for at komme ud og fiske på molerne. Molerne heroppe, meget er det lukket af, på grund af, at der jo er industri og alt muligt heroppe også. Ikke? Så når den bliver åben her, og jeg ved ikke, om det bliver om et års tid, eller hvad det bliver, så bliver det virkelig spændende. Og så har vi endnu et godt sted at fiske heroppe. Så det er rigtig dejligt. Men det var bare lige det. Så have en rigtig god dag. Hej hej.